det, at man er A-leder, betyder jo ikke, at man er den, der bestemmer det hele. Tværtimod, så bør man være den, der lytter til andres idéer, og så ser, at man kan få dem samlet sammen til noget, der er interessant og relevant. Fordi vi er alle sammen frivillige, og vi gør det den her en gang om året. Og vi skal bare have det sjovt, vi skal have en fest. Mit navn er Maj-Britt List, og jeg er A-leder i Spirit Gin Bar og Rom & Cigar Barn. En festivaldag starter typisk med, at der er et morgenmøde, hvor der er en hel masse ledere, der samles og snakker om, hvordan står det til i ens funktion. Er der ting, der skal ordnes? Er der ting, der skal gøres noget ved? Derefter er det så ud til funktionerne. Jeg har jo som sagt to funktioner, så dem skal jeg også lige ud og se. Går det godt? Mangler der noget? Hvad kan jeg gøre? Nogle gange stiller jeg mig også bag baren og hjælper til. Alt efter hvor travlt det er. Altså, holdene vil som regel helst selv, men er der rigtig, rigtig travlt, så bliver de rigtig glade for os, at man kommer og hjælper. Men jeg kunne også finde på at være den, der er runneren, så i stedet for at finde de ting, der mangler, og fylde op og hente is. Og alle sådan nogle praktiske ting, der hjælper dem, der står i baren, så de ikke skal spekulere over det. Der er en struktur. Man har en A-leder, så har man måske to B-ledere, som er ligesom næstkommanderende. Altså det er nogen, jeg skal spare med, og nogen, som er meget, meget dygtige og selvstændigt tænkende. Så jeg kan jo ikke være over det hele tiden. Jeg kan ikke tage stilling til alting, og slet ikke på én gang. Og det kan godt være, at jeg siger, at B-lederen er næstkommanderende, men ofte er det sådan en flad struktur, ja, ja. Så man samarbejder rigtig meget. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre andet, for vi er jo frivillige alle sammen. Det dur simpelthen ikke, hvis det bliver et hierarki. Så er det heller ikke sjovt for nogen. Ø-lederen er den, der styrer økonomien. Den allervigtigste del af ø-lederens job, det er simpelthen at lave regnskaberne. I forhold til forventninger, så tror jeg ikke, der er sat nogle timer på. Det er nok godt det samme, fordi der ligger rigtig mange timer i løbet af året. Der ligger det antal, man har lyst til at bruge og har brug for at bruge. Så skulle de gerne kombineres, de ting med lysten og brug for. Væsentligt for mig som leder, det er, at medarbejderne synes, det er sjovt at være. Og når så det er på plads, så se medarbejderne, hvordan de kan navigere i det, hvordan de kan feste i det, hvordan de kan have det sjovt i det.